Herslev Bryghus producerer deres eget korn, og det er ligesom en vigtig del af det af vores måde at lave øl på. Og nu starter vækstsæsonen, den er skal lige til at starte nu her, og vi er gået ud i marken, og vi står lige midt i plotburen her på marken. Og vi har sådan et tremarksskifte, hvor der er en mark med græs, det er den her over med kløvergræs, og der er en mark, som der bliver til en kornmark til næste år. Kløvermarken, den skal samle kvælstof fra luften af, og det kvælstof, det skal bruges til energi til de næste års marker med byg. Så den her kløvergræsmarken, det er sådan set sædskiftets motor, og bygmarken, det er der, hvor vi høster udbyttet og kan omsætte det til øl og til noget, I kan drikke. Så det er hele grundtanken ved økologi, ved kredsløb, at man får det hele til at hænge sammen.